Hvem skulle have troet det? Kun 3 dage siden sidste episode af Kongerne i Premier League, og der kommer allerede en ny episode op. Hav, men spørg til side, så var der bare så sindssygt god respons, faktisk overraskende nok, på sidste episode af Kongerne i Premier League. Den har været meget, meget bedre end det, der har været sådan på de sidste par episoder op til. Så bare se det alene gjorde mig simpelthen så motiveret til bare at sige, okay, ved du hvad, hvis folk så gerne vil se serien, så skal jeg eddermame også sørge for at levere det. Så nu skal jeg nok lave noget meget, meget mere Kongerne i Premier League. Det ved jeg godt, jeg har sagt 5 milliarder gange indtil videre, men helt seriøst, jeg mener det faktisk. Jeg vil virkelig gerne gøre en indsats for at få den her ud så ofte som overhovedet muligt. Og det er altså også derfor, jeg har en lille ting til jer, inden vi går i gang. Hvis den her video, den rammer allerede i dag 300 likes, så kommer allerede episode 16 af Kongerne af Premier League ud igen i morgen. Det vil sige 2 dage i streg med Kongerne af Premier League. Igen, kun hvis vi rammer 300 likes. Men nok om det, lad os bare hoppe ind i det her. Vi kan se her, hvor vi startede sidst, og vi sluttede sidst, hedder det. Vi skulle spille en kamp mod Valencia på udebane igen, hvor vi i Champions League er sikret at gå videre ligegyldigt hvad. Vi skal egentlig bare spille om at få førstepladsen, basically. Hvis vi taber, så kan vi stadig godt få en førsteplads, hvis Juventus også taber, eller måske hvis det bliver udgjort, det har jeg ikke det helt forstand på, men altså, egentlig, hvis vi vinder, så er vi sikret en plads, men det er ikke sikkert, vi gør det, fordi jeg vil jo igen gerne bruge kampen sådan lidt på at eksperimentere lidt med holdet, fordi som I så i sidste episode, så gik det ikke så godt. Vi fik 2 nederlag, og vi spillede forfærdeligt i begge kampe, altså det var ikke engang, fordi det var ufortjent eller noget, vi tabte. Så jeg tænker, at nu vi skal prøve, det er måske faktisk at gå over til sådan en, jeg ved ikke, om vi skulle prøve det 4-1-2-1-2 smal måske. Fordi der var vist en anden formation også, vi prøvede på, jeg kan lige huske, hvad det var, men jeg vil gerne prøve den her 4-1-2-1-2 smal først. Hvis den ikke virker, så har jeg måske et tilbud på, hvad der kunne være muligt, men det er fordi, så kan vi både køre Batshuayi, vi kan køre Kai Havertz op foran, for at få lidt mere sådan, de kan støtte hinanden op foran, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så køber vi altså Sancho på offensiv midt, hvilket desværre betyder, at vi er nødt til at smide Pulisic på bænken for nu, men igen, det er jo forholdets bedste skyld, og så kommer det selvfølgelig til at være Kovacic, Jorginho og Kante på midtbanen, der er ikke noget at komme efter der overhovedet, og forsvaret bliver selvfølgelig så Thiago, Rüdiger, AC og Trent, Alexander-Arnold og ikke mindst selvfølgelig Kepa på mål, og jeg tænker sådan, at det bliver sådan main holdet, og så vil jeg selvfølgelig rotere rundt imellem der og sådan noget der, men det er lidt et forsøg på at ligesom shake it up, som man siger, altså egentlig prøve at ryste posen lidt og se, hvad vi kan få ud af det her med en ny formation, fordi måske er det det, der skal til. Og jeg vil også gerne prøve at se, om vi kan sætte nogle andre taktikker, ikke at jeg har særlig meget styr på det her, men måske i hvert fald ikke balanceret, men måske enten pres ved dårlig berøring, eller pres efter at have mistet bolden. Jeg vil gerne prøve det her pres ved dårlig berøring her, for der har jeg faktisk haft meget succes med før. Bredden på holdet behøver sikkert være særlig stor, og dybden må gerne, vi vil gerne stå lidt mere defensivt, sådan måske her omkring i hvert fald. Vi skal helst ikke ud i det her hurtige spilbygning her, fordi det synes jeg overhovedet ikke fungerer. I stedet for, så lad os bare køre noget, måske noget balanceret, tænker jeg. Ikke noget med, ikke for hurtigt, ikke for langsomt, bare sådan stille og roligt, og så kommer chancen, når de kommer, kan man sige. Og så skal vi selvfølgelig have en, igen, jeg er ikke så meget ved at købe kanten faktisk, så bredden må gerne være lidt sådan, lidt længere tilbage, og det må den egentlig også gerne være her, når vi forsvarer, for at være helt ærlig. Og det ved jeg måske ikke, når vi forsvarer, okay, når vi svarer, så er den, så har vi den sådan der. Bredden kører vi der, spiller i feltet, den må egentlig også gerne komme lidt ned igen, og selvfølgelig også her, både på hjørnespark og på frispark. Det var sådan set det. Det her, det er jo egentlig, ja, jeg tror faktisk, er Trent virkelig vores bedste frisparksskytte. Jeg tror faktisk, han er, ja, sammen med Alex Telles. Det er han fandme. Nå, okay, så kan han få lov til at tage den derover, og til højre kan Telles få lov til at tage den, fordi han er venstrebenet. Og straffespark, ja, det er selvfølgelig sådan her. Hjørnesparkene, dem er Telles også på. Det er simpelthen vores 2 backs, der er vores bedste tekniske spillere. Så havde jeg fandme set det helt med. Så skal vi lave nogle instrukser her også. Og jeg ved ikke, om det er noget, jeg har lyst til at se med det her, men jeg tænker, at det er meget fint, at I kan sidde og følge med i, hvordan jeg stiller op med holdet. Så altså, hvis I synes, det er fint at se det her, eller hvis I synes, det er noget lort at se, så lad mig høre, hvad I synes om det. Men jeg synes faktisk, det er fint nok lige at vise jer, hvordan jeg tænker mig at stille op, også fordi så har vi bare noget, der fylder episoden lidt ud. Jeg kan godt lide at køre kontrollerede bolderobringer på mine forsvarsspillere, fordi så går de ikke ud i nogle sats. Der er ikke nogen dumme altså offringer eller sådan noget, hvor spillerne bare kommer helt ud af position. Kant, han skal selvfølgelig være blive tilbage, når der er angreb, og han vil også gerne have nogle kontrol, eller måske, ved du hvad, når der ikke kan til, så må han sgu gerne have normale bolderåbninger, fordi den mand, han er nogle gange bare over det hele, det er fuldstændig vanvittigt, og her må han egentlig gerne dække, midten, synes jeg. Ellers, altså mange af de her sådan instrukser, har jeg faktisk ikke rigtig styr på, men altså igen, det er jo en, vi kan prøve at tage det sådan en af gangen, og så må man jo sidde og rokere lidt rundt i det. Jeg vil i hvert fald gerne have Harris ud på kanten, fordi det er han bedst til at komme derud fra, han er sindssygt hurtigt også. Og så må han gerne, ja, komme ned bagved, synes jeg faktisk passer rigtig, rigtig godt. Og
så kunne Batshuayi være sådan lidt mere en, han kunne være lidt mere en boksspiller, lige præcis, ja, en boksspiller passer perfekt til ham, føler jeg. Han er sådan en rigtig stor, stærk, fysisk gut, der kan sparke til en bold, og i hvert fald det kan det lige for han kan. Så måske er det faktisk meget fint, hvis han bliver den spiller, og så må vi tage resten til den tid, men for nu så er det i hvert fald det her, vi prøver at gå med. Med det sagt, så skal vi altså bare ind i den første kamp i den her episode her, som bliver som sagt på udbanen mod Valencia, sidste Champions League kamp i gruppespillet i hvert fald, hvor vi stiller op på den her måde her. Der er selvfølgelig en lille smule ændringer, fordi mange af spillerne, som I så før, var sådan en lille smule trætte, og der er altså, igen, hvis det er bare sådan en kamp her, hvor der bare skal eksperimentere, så vi ikke rigtig sådan behøver sin sejr, så har jeg ikke noget imod at stille op med lidt anderledes spillere og give lidt spilletid til dem, og så vi kører altså Kepa på mål, Trent A, siger Rüdiger, og så Emerson nede i forsvaret der, så kører vi Bakayoko på CDM der, igen får lidt spilletid, så synd for Bakayoko, fordi han kæmper med om pladsen er jo Kante. Og Kante er bare sådan literally vores bedste spiller, så ikke meget at gøre der. Så kører vi Jorginho, Loftus-Cheek på de to midtbanepladser op foran, og så har vi altså Mason Mount på offensiv midtbanen med Kai Havertz op foran, sammen med Tammy Abraham, som så i stedet for Batshuayi, han kommer til at spille præcis samme rolle, som jeg så, jeg gav ham af instruktør før. Den her boksspiller skal bare stå og blive inden foran, bare modtage boldene i fødderne eller på hovedet selvfølgelig. Så jeg håber, han kan opfylde den rolle også. Det føler jeg egentlig godt, han kan. Men ja, for nu. Så lad os bare komme i gang med kampen. Ah, det er godt spillet det der. Valencia allerede, den der kommer sin chance først, det er ikke et godt tegn indtil videre. Ah, det er fint det der. Godt samlet op af Mason Mount, og hvem har vi med? Ikke rigtig nogen. Jo, der kommer en Kai Havertz derinde faktisk. Ja, lad os bare prøve at sparke til den med højre benet der. Kai Havertz, mine damer og herrer, vi gør det. Første mål i hvert fald over to kampe. Vi scorede literally ikke et mål i sidste episode, faktisk. Faktisk virkelig sad. Vi scorer altså endelig her igen. Vi har sindssygt meget plads der. Jeg vil egentlig gerne have haft, at han skulle skyde med ydersiden der, Havertz, for jeg ved, at han er venstrebenet, men i stedet for så smadrer han den bare ind med højre benet. Eddermame godt sparket ind, eller okay, måske skulle Silesen have haft den, eller er det Silesen, der står for Valencia, det mener det er. Skulle måske have haft en hånd på den, men altså igen, rigtig godt sparket ind, og så fedt at se, at vi endelig kan få bolden i kassen. Det er godt vundet faktisk. Jeg kan ikke regne med at komme igennem på den der indlægget til Tammy Abraham. Smadret til bolden, og hvordan den ikke gik igen, det forstår jeg virkelig ikke. Det lignede fuldstændig den her kurs mod kassen der. Det havde den faktisk bare overhovedet ikke. Fair play. Det er skidt. Ej, det er skidt. Det er godt spillet. Nøj, hvor er det godt spillet, Valencia. Og sikke en redning af Capers. Det er godt spillet. Fornuftigt spillet her. Tammy Abraham er måske ikke lige venstrebenet, han skal have den over til Mason Mount. Ui, kommer igennem der, Mount. Tæt på, vi får en chance her lige til allersidst, men der bliver altså Friday 1-0 til os her. Store chancer, kæmpe chancer i begge ender. Jeg vil sige, det fortjener, at vi har været foran. Jeg synes, vi har spillet bedst, men det er stadig meget rystende, at Valencia så nemt kommer til store chancer faktisk, og virkelig sætter vores målmand på prøve allerede meget tidligt i kampen også. Det er jeg ikke sådan mega begejstret for, men altså igen, vi foran, og vi spiller godt, når vi har bolden. Så nu skal vi bare lære at spille godt, når vi ikke har bolden også. Spørgsmålet er, om vi skal lave nogle udskiftninger nu, eller om man lige skulle vente bare en lille bitte smule. Jeg kan se, at Trent er faktisk allerede ved at blive rimelig træt. Jeg ved, at han ikke har den højeste stamina, så hvorfor ikke bare smide Reece James ind måske, og så venter vi lige at sende resten. Det er lækkert opsnappet det der, Loftus-Cheek. Ja, så kører vi faktisk bare her. Kai Havertz, ja, en mod imod keeperen. Der er ikke så meget at komme efter der. Den skal selvfølgelig bare sættes kort i hjørnet der, og sikke en redning af Silesen. Jeg ved måske ikke, var det den bedste mulighed, jeg gik med der at køre lige på, og så faktisk bare prøve at slutte kort i hjørnet. Jeg skulle måske ikke gøre det anderledes der. Det er vigtigt det der. Ja, så skal den altså bare lukkes. Er der ikke meget at komme efter Havertz ind til Tammy Abraham, som gør det til 2-0, let's go, så får vi ro på endelig, fordi puha, vi vidste lige pludselig, så kom den bare fra Valencia, så kunne vi sætte os selv i problemer her, men det er så vigtigt, at vi får 2-0 målet her, ligesom får, ligesom lige lagt næverne en lille bit smule fra os selv her, og egentlig mere eller mindre lukker kampen med næsten at sige, jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker for deres forsvar der, men altså, hey, stærkt glad at Havertz komme op og få fat på bolden i et meget, meget farligt sted, og så er der jo ikke andet end bare at lægge den på tværs af Tammy Abraham. Så målet Tammy også nu, det er faktisk dejligt at se, godt for hans selvtillid, lige at få et mål her, og så også et mål og det sidste nu af Kai Havertz der, det er jo, ja, det er det, vi ved, han kan. Ja, jeg tænker så selvfølgelig, det vil give mening lige at få lavet på udskiftning også nu her, 63 minutter spillet, og vi kan egentlig bare få lavet begge to med det samme. Jeg vil gerne,
Jeg vil gerne prøve at give spilletid til nogle af dem, der jeg ved, der igen ikke kommer til at få særlig meget spilletid. Det bliver måske primært en Hudson Odoi, hvis vi nu smækker ham ind. I stedet for Mason Mount, som faktisk har spillet en rigtig, rigtig god kamp. Stor ros til ham i hvert fald for det, ikke mindst. Og Søren Van Ginkelen i stedet for en Loftus-Cheek, må det næsten være. Ford Jørgensbak, vi lægger den kort til Emerson der. Hvem har vi med? Vi har en AC. Ah, måske ikke lige ham. Hudson Odoi, han kan sparke ud fra i hvert fald. Kommer til en skudmulighed her. Ui, han opstapper den igen der. Kom udenom der. Ej, hvor det lækkert lavet. Hudson Odoi, der skal sparke til den der. Ja, tak, han gør det. Mine damer og herrer, det unge talent Hudson Odoi. Lige på skiftet ind. En gang 10 minutter efter, gør han det til 3-0 med et lækkert. Lækkert solomål. Den skal vi selvfølgelig lige have lov at se igen. Der. Prøv lige at se, hvordan han bare... Han går bare stille og roligt igennem forsvaret. Laver en lille skud, for jeg vil gerne have ham til at afslutte første gang. Det gad han ikke. Han tænker, nej, ved du hvad? Jeg styrer mit eget spil her. Jeg kører bare videre, og så... Jeg kommer faktisk nærmest for tæt på målet, vil jeg synes. Men altså, hey, han ligger den stadigvæk ind. Sikkert. Og 3-0 til os nu. Og ja, okay. Ha, sikke en aflevering. Daniel Vaz ude på kanten her. Ikke rigtig noget forsvar med hjemme. Okay, vi får den så klidt alligevel. Ja, der bliver så også bare fløjt af her. 3-0 vinder vi altså mod Valencia her. Stensikker sejr. Også selvom de er presset på. Og igen, det er det der med, at det kan godt være, at vi kan skabe chancen og sådan noget der. Men forsvaret. Igen har vi problemer dernede, men altså, vi holder os også selv rent bur. Det ser jo godt ud på papiret, så igen, 3-0 på udvikling mod Valencia her. Bestemt ikke noget dårligt resultat overhovedet. Og i hvert fald så er det virkelig, virkelig positivt at se, at det gav pole med at lave den her nye holdopstilling her, og lave de her nye taktikker her, fordi det har jo, det er jo tydeligvis hjulpet. Vi gik fra lige før at tabe en 2-0 til Everton, og nu slår vi Valencia 3-0. Så du ikke kommer til mig, at der ikke er sket en forskel i hvert fald, men altså igen, vi skal lige holde fødderne på jorden, vi skal lige se tingene an, men altså så langt så godt. Vi hopper altså bare direkte videre her, jeg valgte ikke at tage interviewet med efter kampen, fordi jeg følte egentlig ikke, det var nødvendigt rigtigt, og det håber jeg egentlig også, at I er enige med mig i. Vi kan se, at vi skal altså ind i en hjemmekamp her mod Bournemouth, endnu en kamp, hvor vi også i virkeligheden Chelsea tabt 1-0. Så der skal altså gøres noget revanche her mod Bournemouth, som sagt. Vi kan se, vi ligger stadigvæk første på førstepladsen i Premier League, men det er altså ikke... Altså, det er faktisk virkelig, virkelig tæt. Vi har altså City på 30, United på 32, Liverpool på 32, Spurs på 33, Arsenal på 34, og alle hold har altså også enten en eller to kampe i overskud i forhold til os, så der er pres på derop. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at fungere igen. Det er jo ikke fordi, man kan forvente, at vi vinder Premier League første sæson, for at være helt ærlig, men det er da fedt, vi ligger derop indtil videre. Hvilket også bringer mig lidt videre til det, jeg vil sige nu, fordi I kan huske, at sidste episode snakkede jeg om jeg måske skulle sætte den op på legendarisk. I hvert fald måske bare legendarisk mod de små hold, altså man kan sige holdene uden for top 6 i ligaen i hvert fald. Og det svarste, det jeg har tænkt mig at gøre, så er det jo så, at jeg tabte begge kampe, jeg spillede på verdensklasse lige pludselig, hvor jeg så var jeg tænkt, okay, måske lige lade den blive på verdensklasse endnu. Nu så vi tydeligvis kunne slå et hold, Valencia 3-0 på verdensklasse. Jeg vil så sige, det var også et hold, der ikke rigtig havde noget at spille for i Champions League. Det vi gør nu, det er, at jeg går ind i kampen her igen med præcis samme formation, og så selvfølgelig også nogenlunde samme holdopstilling, som jeg stillede med før i kampen, igen på verdensklasse. Se, hvordan det fungerer. Hvis jeg igen slår Bournemouth lige så nemt, som jeg slog Valencia lige før, så 100% sætter jeg den op på legendarisk, og så prøver vi at gå med det til næste episode. Så det bliver aftalen fra nu af i hvert fald. Og som I kan se, så kommer holdopstillingen til at se sådan her ud. Vi kører altså keeper på mål, Trent, AC, og så Suman i forsvaret den her gang, sammen med Alex Tejes på venstrebakken, der er tilbage i startopstillingen frem for Emerson. Kante tilbage på CDM også sammen med Kovacic, og så har vi altså Van Ginkel og får lov til at starte igen, fordi Jorginho er en lille smule træt, og jeg føler egentlig, Van Ginkel, han har vist de gange, han har spillet for os. Nu går jeg godt nok ikke lige i sidste kamp, fordi ja, der var ikke så lang tid tilbage i kampen, da han kom ind, så det er klart, han ikke rigtig har noget at have en impact overhovedet. Han har vist før, at han godt kan spille ind på det her niveau her, så jeg føler helt klart, at han fortjener at få pladsen her fra starten af. Sancho igen offensiv midt her tilbage på holdet, frem for Mason Mount, der også er blevet træt, og en spiller, der desværre også stadig er træt, det er faktisk Kai Havertz. Problemet er, at både ham og Tammy Abraham er både rigtig, rigtig trætte, men Kai Havertz var den, der var sådan mindst træt, så det er ham, der får lov til at starte op foran alligevel, og jeg har ikke lyst til at give afkald på den her formation allerede, bare for at ligesom ændre på noget, fordi vi har nogle spillere, der er trætte. Vi er nødt til at prøve at komme igennem det, og så må vi se, hvor lang tid han kan klare den, Havertz, og så har vi selvfølgelig også ved siden af ham Michy Batshuayi, der har fuld energi, så må det ikke, at han også lige kan step up lidt her. Om ikke andet, så skal vi bare i gang med kampen. Ja, det er et fint spil. Faktisk sindssygt meget plads til Batshuayi her. Det skulle næsten bare køre lige på, er det ikke? Træk ind i banen her. Lad os egentlig bare prøve at slukke ud her, Batshuayi. Hvordan går det der ind? Hvordan gik den der ind? Det
Det kan jeg ikke lige se mig ud af, men altså, hey, vi tager det gerne. Batshuayi, som jeg sagde, det er ham, der er nødt til at steppe op nu her, og han gør det, men sanden også, mine damer og herrer. 1-0 her, faktisk et fint mål, han scorer, men altså ikke lige, altså igen, jeg vil gerne, kan det være med at stå i jubelslangtid, jeg vil gerne se målet, tak. Der kører vi, altså han kører egentlig bare direkte lige på, vender rundt her, rigtig fint lavet, og hvordan der går ind, den skal målmanden måske tage, kan vi se den lidt bedre fra den her vinkel her. Ja, den sidder meget lige på, men igen, vi skal ikke brokke os, vi får 1-0. Ej, det er fint spillet det her. Ja, så er det Sancho her. Så skal det være 2-0 også. Sancho, nej, hvordan kan han afslutte så lige på Sancho der? Hold da op. Det er meget gået. Ej, Sumar, den skal du komme bedre væk med den der. Den skal bare clear så meget bedre, Sumar. Det er lige ved, det bliver, eller det blev farligt for absolut ingen verdens nytte. Godt spillet det her. Van Ginkel, det skulle jeg lige før. Den skal bare afsluttes på, den der Van Ginkel. Okay. Der kommer lige igen alt for nemt til en chance der, Bournemouth. Jeg aner ikke, hvad der sker lige for det forsag. Jeg kan slet ikke få det til at fungere overhovedet dernede. Hold nu op, mand. Puha. Der æder man med pres på lige pludselig. Jeg igen... kæmpe stor chance, de skaber ud af nærmest ingenting, Bournemouth. Det skal bare være bedre. Kan vi lige nå en sidste chance, måske indhalder en her? Nej, det kunne vi ikke. Det kan Bournemouth måske så i stedet for. Til gengæld, lang bold her mod Vitolo. Igen kan det blive farligt her. Vi skal bare lukke ham ned. Prøv at se, hvordan han får lov til at gå igennem forsvaret der. Spillet 5 minutter over nu, men det er dommeren selvfølgelig ligeglad med. Og så bliver der heldigvis før i dag der. Puha for fanden, altså. Hvor er det vildt. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er, jeg skal prøve her, men måske ikke det, jeg gør lige nu i hvert fald. Det er tydeligvis, at det er noget, der er galt der ikke fungerer. Hold da op, Götze spiller for Bournemouth. What the fuck? Okay, fair play. Spørgsmålet er, om vi skal lave nogle udskiftninger, fordi igen, Harridge, vi ved, han er træt, og der er ikke nogen grund til at køre mere på ham, så Pulisic, I guess, vi kan prøve, om han kan spille op foran. Hvorfor ikke? Er der andet, vi skal gøre? Det føler jeg egentlig ikke, der er behov for, så lad os bare fortsætte sådan her. Kovacic, okay, vi prøver også bare at gå ud fra Kovacic. Okay, det blev meget bedre, end jeg havde regnet med der. God redning af Begovic. Prøv den lange bold over mod Pulisic, og ved du hvad, det skulle lige før han får fat i den, kæmper videre her i hvert fald. Pulisic har bolden endnu, indtil hvad der skulle have været Sancho. Kovacic får den i stedet for. Batshuayi her, vender rundt. Kan vi komme ind til afslutningen her? Lad os bare prøve den, hvorfor ikke? Ja, ikke dårligt i første omgang, og så bliver den så clearet i anden omgang. Ja, vi ser ham. Vi ser TS indlægget der. Batshuayi. Videre til Kovacic. Kovacic med et langt træk. Det kan vi godt lide at se. Indlægget der bagerst. Trent med bolden her. Indlægget der. Det bliver farligt. Har bolden endnu. Kanta. Ind til Batshuayi. Ja, og så skal der afsluttes Batshuayi. Ej, der får slet ikke nok fart i den der Batshuayi, eller hvad hedder det, Begovic kan faktisk bare gribe den ud, desværre. Ellers en god mulighed. Godt at være lige under et kvarter tilbage her, lad os egentlig bare lige få lavet de sidste udskiftninger. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal have en Loftus-Cheek i stedet for en Van Ginkel der, og så spørgsmålet er Mount. Han kan nok godt tage over Sancho på offensiv midtbane, det er det, vi gør. Og så kører vi her. Ja tak. Ej, sikke en bold til Loftus-Cheek, og så skal den faktisk bare lukkes her. Loftus-Cheek smadrer bolden ind til 2-0 til os her mod Bournemouth. Så vigtigt et mål det der. Vi har simpelthen været så presset her, og kunne faktisk bare ikke rigtig komme igennem og finde ikke engang bare chancen til at lukke kampen her. Det går vi altså her. Fantastisk bold i dybden, må det næsten være Batshuayi til Loftus-Cheek, og igen, altså der er ikke noget at komme efter den afslutning. Der smadrer den bare ind i netmasken. Der er ingen chance for Begovic overhovedet. Og så er der hermed heldigvis også lukket og slukket. Lige en sidste chance her måske, lige når bliver flottet af. Kommer i dybden til Batshuayi der, han kommer faktisk igennem Batshuayi, så skal der næsten være 3-0 der. Det blev der så ikke rammerstolpen Batshuayi. Uheldigt, at han ikke får sit mål med der, men det tror jeg, han er fløjtende ligeglad med. Det er jeg i hvert fald fløjtende ligeglad med, fordi alt i alt, så vinder vi kampen. Holder clean sheet for anden kamp i streg her, vinder altså 2-0 mod Bournemouth, og selvom det er holdt, eddermame hårdt. Vi skulle have nok lukket et mål ind her. Det føler jeg faktisk ville have været nærmest mest fair. Vi kan nærmest lige se på... Okay, wow. Var vi virkelig ikke mere presset end det der? Jeg føler ikke, at vi sad på den så meget, som statsen viser. Jeg ved godt nok, at det var selvfølgelig fortjent nok, men
Jeg tror, det var lidt tættere, men altså, okay, jeg klager ikke. Det viser selvfølgelig bare også, at selv statsen siger, at det var fuldt fortjent, at vi vandt af det hele. Ikke så meget at komme efter der. I'll take it. Ja, men det her var jo så lige pludselig en meget anderledes episode i forhold til den, der var sidste gang, hvor vi tabte begge kampe uden at have en eneste, uden at score det eneste mål. Nu vinder vi begge uden at lukke et eneste mål ind. Jeg vil så sige, at vi kunne nok godt have været, hvis vi var lidt mere uheldige, havde vi sgu nok lukket et mål eller 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stykker ind. Spøj til side, men vi vinder i hvert fald de to kampe. Det er rigtig lækkert at se, det er rigtig fint at se, at måske har de ting igen, der har vi har ændret på, faktisk gjort en forskel. Det ved jeg jo ikke. Eller måske også bare mig, der rent faktisk har steppet op, og måske bare havde en dårlig dag i sidste episode. Det er ikke til at vide. Nok om det i hvert fald, så har vi en kamp her i næste episode mod Spurs, og jeg føler, at det er en perfekt test nu også, fordi nu er vi så blevet enige om, at jeg nok skal i hvert fald spille på legendarisk mod de hold, der er uden for top 6. Og så må logikken jo være, og det tror jeg faktisk også var det, jeg gjorde i, jeg kan ikke huske, om det var i FIFA 19, eller allerede gjort det der, eller så har jeg i hvert fald gjort det tilbage i FIFA 17 og 16, der er allerede dengang, at jeg spillede legendarisk mod alle de hold uden for top 6, og så spiller jeg verdensklasse mod top 6 holdene. Så jeg tror, det er det, vi kommer til at gøre nu. Så jeg kommer til at spille næste kamp mod Spurs, selvfølgelig på verdensklasse igen, men så har vi en kamp bagefter mod, det må så være Southampton, hvis det er ligesom i virkeligheden, så spiller vi selvfølgelig bare den på legendarisk. Så burde det problem være løst, og igen, hvis vi så kommer til et stadie lige pludselig, hvor jeg også selv på verdensklasse smadrer alle top 6 holdene, jamen så spiller jeg selvfølgelig også bare legendarisk mod dem. Men igen, det tager vi til den tid. Men nu har vi i hvert fald slået fast, at der skal selvfølgelig spilles legendarisk mod alle de dårlige, alle de nemme hold. I forstår, hvad jeg mener. Men uover det, så var det altså det for den her video her. Igen, husk, hvad jeg sagde i starten af episoden her. 300 likes, og så kommer der altså en ny episode allerede i morgen. 100% no bullshit. Og ja, nu vil jeg så gå i bad, fordi som I kan se her, så er mit hår mega fedtet. Det er faktisk virkelig ulækkert. Og jeg synes egentlig også, at jeg sveder lidt, så nok en god idé, jeg kommer afsted ud og får det i bad der. Men jeg vil selvfølgelig lige op til den her episode først, fordi ja, igen, jeg føler simpelthen, at hvis jeg ikke fik det gjort nu, så ved jeg ikke, hvornår den ville komme ud, fordi lige nu havde jeg bare tiden til det. Så jeg var bare sådan lidt, fuck it, at jeg skal have et bad eller noget som helst. Jeg skal bare have den her episode optaget nu, fordi så kan den rent faktisk komme ud, fordi jeg føler virkelig, at jeg fortjener det efter den skide fede opbakning, der var på sidste episode af Kongen af Premier League. Så jeg håber selvfølgelig, at det fortsætter her også igen. Hvis vi rammer det mål, vi har med likesene, og gerne mere til, og gerne en masse skide gode kommentarer og gode views på videoen og det hele, så er jeg glad i hvert fald. Men som sagt, så var det altså det for den her video her. Hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til vi ser mere. Og vi ses.